Der er en syvkant, der er en firkant, der er en aflang. Der kan blive 12 minutter. Fordi jeg skal sidde der. Så. Ja. Det er ligesom så mange andre, hvor folk er ude, så har det hyggeligt. Skal han stadigvæk? Nå, jeg tror, det er kendt. Jeg tror, det er kendt. Skal han stadigvæk? Så er man lidt til snart til meget, hvor folk skal op ind. De må godt sætte jer til bordet. Lad os lige overkomme maden. Så du kan rette. Nå, ja, der er så ikke så langt. Og du har cyklet hele vejen, siger Tine. De er modvind hele vejen. Kom vi op over de ledningspakker, så ingen problemer. Hvor vi sidder her? Susanne og Martin sidder her, så er det lige meget, hvor vi sidder. Susanne og Martin sidder her, for vi skal løbe hele tiden. Jane, hvorfor går du foran kameraet hele tiden? Det er godt lige at... Må vi sætte os? Der er ikke bordkort. Men Susanne og Martin sidder her. Udpeget sidder de. Ja, Bente, du har travlt, hva'? Det er ikke kun mig, der er Hør nu her, de 74, der du ved godt, hvad sådan på, hvor mange er, ikke? Man ved jo aldrig. Nå, vi bruger det. Jane er meget af spæret. Hvad havde jeg spæret? Nej, kom her, så får vi en egen den, der siger sådan, ikke? Nej, det var mig. Nej, det var ikke ringe. Så må du selv vælge. Det er dejligt med lukker. Kan du godt lide det? Ja, ja. Det er 2 optager. Ja, det er jo, så gider jeg ikke. Vil du sidde ved Tine? Ja. Du skynder dig lidt ind. Jeg bliver optaget. Du ved forbi at se Inge og Lars. Så kommer vi sådan en lang bænk, det er jo.